Kajturen i lange år i problemet har været, at folk har troet, at man skulle være rigtig, rigtig god for at være med. Og der er også rigtig, rigtig dygtige sejlere. Så kommer man til kajtur, så ser man noget rigtig, rigtig flot kajturing, surf, hvad vil du så kalde det. Men det er jo bare alle mulige andre med. Der er mulighed for at komme med, når man kan hoppe og lave en backroll. Så vil jeg mene, at allerede der, så er man startet godt op. Man kan garantere en eller anden lille ting, der ligger, som man gerne vil prøve. Og når man er til stævnet, så tager man lidt flere chancer, man prøver lidt mere, man bliver inspireret af at se andre sejle. Så man behøver ikke være et udpræget konkurrencemenneske for at synes, at man skal kunne stille op. Man får så meget mere ud af stævnerne, end bare de der 6 minutter på vandet. Og folk er flinke og rare og gode til at hjælpe hinanden. Hvis man ikke ved, hvilken række man skal stille op i, så synes jeg, at som udgangspunkt, at man skal starte med at stille op i benet. Jo mindre at man ligger og laver en frygtelig masse håndbold-tricks og lander dem ret stabilt, så er det helt sikkert A. Men rækkerne er delt på den måde, at der bliver ikke bedømt noget håndbold i B, hvor barnet bliver passet i luften. Det vil sige, at man kan godt lande en blind landing, eller lande toeside, eller wrapped, hvis der er nogen, der kan gøre det. Men du kan ikke passe den i luften, så bliver det ikke bedømt. Så det vil sige, laver man passes, altså, så hedder man til A. Og i B skal du også sige, at der får du altså også point for at lave et rigtig, rigtig godt forsøg, hvis du næsten lander et trick, så bliver du ikke bare streget. Så man kan godt indgå og så give den vildt god gas, og så lande nogle gode tricks og være rigtig tæt på med nogen, så har de overhovedet ikke været spildt. Og det er det, jeg synes, der er rigtig fedt ved B, at der bliver givet sygelig meget gas i B. Hvis der er nogen tvivlere derude, som har gået og haft det lidt i maven, at man gerne vil prøve det der kajtur, men ikke rigtig har fået det gjort, så vil jeg sige, prøv nu at gøre det. Og skal man tage en chance i år, så er det uden tvivl. Sønderborg!